Velkommen til manden i kukkisten, eller hvem det så er. Velkommen til kukkisten og en voiceover. Kukkisten har set sig nødsaget til at afsætte programmet Hold til kæft, Frank, og i gang med en proces, hvor der er nye kapitalistiske og pengestærke mænd indover, så vi fremover og fremadrettet kan sende det bedste Flow TV lige i lommen på dig. Vi husker selvfølgelig fædrelandets folk, og i mellemtiden viser vi lidt fra de gode gamle dage. Jeg kan kraftedeme godt skyde, jeg har med mig ikke tænkt mig at være med det der lorteprogram. Fuck af med jer. Fuck af med jer, sagde jeg. Hello, and welcome back to the man in the cookies. It's so good to see you here. Just get up, I know. I can see you there, so it's okay to sit in the chair. Thanks. I just... I think you have a nice office. It's so much better than my home studio. But again, I wish you on pre-election and you go run for office next year. That was all from the man in the cookies over there with the burger lamb. Hold så kæft, Frank. Ja, det er desværre nedlagt. Hold så kæft, Frank, der. Der fik kukkassen og deres fucking storkapital lige lagt programmet ned lynhurtigt. 3-4 afsnit blev det til. Hold så kæft, Frank, det var ligesom det. Så kunne folk ikke tage det mere, eller i hvert fald ikke redaktionen på den der fucking kukkass, mand. Men anyway, hold så kæft, Frank, mand. Det var hyggeligt at være der. Jeg ved med mig bare at sige, jeg synes, det der valg er lige overstået. Som engang er helt overstået, det har fandme været hyggeligt, du. Tænk på, hvor mange der har stemt på Mette og Inger. Og tænk på, hvor udskilt de har været. Og alligevel har de fået flest personlige stemmer. De kræftede mig ikke til at forstå. Og så kæft, Frank. Ja, det her det er et klip, som skulle have været brugt i det der program, de har nedlagt. Men vi har været nødt til at tage det på grund af, at redaktionen mangler klip. Så hvis du har nogle frække nogen, så sætter du bare til manden i kukkassen. Så er der lige en breaking news fra manden i kukkassen. Kukkassens redaktion har lige købt et nyt juleeventyr, der vil blive sendt på manden i kukkassen til december. Ja, det er da glædeligt, at manden i kukkassen er tilbage som et fuldstændig som det gode gamle der er. Man skal virkelig lave om på noget, der virker. Sådan sagde min mor altid. Krummer kommer ikke af sig selv. Velkommen til julen, der kommer. Der kommer manden i kukkassen næste uge. Det bliver vildt spændende. Du ligesom mig også købte nye energipyramide på renfugt.com. Så skal I ikke købe det. Det virker bare ikke en skid. Jeg sidder her under det her fucking nærlys i, jeg ved ikke hvor mange dage, der er ikke sket en skid. Det lå jeg vel så fuldt større pik. Intet. Intet. Så lad være at købe det. Det er fusk. Tror ikke på det. Lad være at købe det der fugt.com. Det dur bare ikke. Den der energipyramide, det er bare fup. Jeg siger det bare. Jeg vil bare lige advare. Det var bare det, jeg ville sige. Og du er også bare en af de der vælgere, der er fuldstændig spillet mellem rød og blå blok. Det er en af grundene til, at du skal se mand i kukkassen næste uge, når den gang kommer. God fornøjelse. Så følg med i det nye fra mand i kukkassen. I lommen. Lige præcis. Det er, hvor det klør. Vi ses.